Ja, jeg vil starte med lige at gøre rede for den atommodel, vi har at gøre med her. Det er Bohrs atommodel, hvor vi har et hydrogenatom, som består af en atomkerne med en proton, og dertil så har vi en elektron, som suser rundt om atomkernen i den ene eller den anden elektronskal. Og det som Bohr gjorde rede for i sin teori, det var, at elektroner kunne springe fra en skal til den anden, og at der dermed kunne udsendes eller frigives en foton, som har en vis energimængde, og som kan udsende et lys med en bestemt bølgelængde eller energimængde tilknyttet. Og jeg vil lige prøve at lade den her elektron springe en skal ud. Og det er det, man kalder en absorption, der sker her. Og vi kan se, at bølgelængden på den her absorption, eller den her foton, der er blevet udsendt, den er 600 nanometer. Vi kan også se her på absorptionsspektrummet, der angiver de absorptioner, der sker. Der kan vi se, at det er at den her foton, den har et lys, eller frigiver et lys, der er inden for det synlige spektrum. Derimod så kan jeg lade elektronen hoppe tilbage igen til den første skal, og det er det, vi kalder en emission, der sker her. Så vil jeg til den anden opgave lade elektronen springe en skal ud, og vide, at der til det her spring elektronen tager, frigives en foton med en energimængde, som sker i det synlige felt, nemlig på de her 600 nanometer.